Globalisering og ulighed. Problemformuleringen er globaliseringens skyld i mere eller mindre ulighed. Og jeg vil starte med det første underspørgsmål, vi har. Det er, hvilke begreber og teorier vil der blive brugt i min synopsis, og så vil jeg så redegøre for dem. Og der har vi nogle nøgleord, som jeg vil komme ind på længere ned i det næste spørgsmål. Og der er der afhængighed, forbindelser og problemer. Og ja, så er der også globaliseringsskeptikere, og de er sådan meget neutrale og afvisende over for globaliseringen. Og så er vi globaliseringspessimister, som er pessimistiske over for globaliseringen. Og så er globaliseringsoptimister, som er optimistiske omkring globaliseringen. Og så vil jeg komme ind på relativ fattigdom senere hen, men jeg vil også lige redegøre for, hvad absolut og kulturel fattigdom er. Absolut fattigdom, det er, hvis man tjener mindre end $1 om dagen, altså at man ikke kan opfylde de grundlæggende behov som husly, tøj og rent drikkevand og mad. Og så relativ fattigdom, det er, når ens indkomst er mindre end 1/4 af landets gennemsnitlige indkomst. Og den kulturelle fattigdom, det er, når man har husly, tøj, mad og drikke og har penge til at overleve. Men altså, man ikke har råd til sådan kulturelle goder, som f.eks. biografture og ferier og museumsbesøg osv. Og så HDI-indeks, det er et forsøg på at opstille et talmæssigt mål for et lands levevilkår. Og udover BNP udregner man også HDI'et ved at inddrage sundhed og uddannelse. Og det næste spørgsmål, jeg har, det er, hvilke holdninger og argumentationer kommer der til udtryk i de forskellige bilag? Kan de sammenlignes på nogle punkter? Og holdningen i de forskellige bilag er forholdsvis negativ over for globaliseringen, og bilagene kommer især ind på nogle af globaliseringens nøgleord, som jeg nævnte før, afhængighed, forbindelser og problemer. Afhængighed, fordi at landene er afhængige af landets import og eksport. Oliemagterne er for eksempel afhængige af, at andre rent faktisk vil købe deres olie, og fordi at efterspørgselen er så stor på olie, kan de derfor også være bekendt at sætte priserne op, og det er, at olien er ved at slippe op selvfølgelig. Og forbindelser, fordi at det er vigtigt for handlen i verden, at landene har forbindelser til hinanden, og det er for eksempel et eksempel i artiklen virksomheder flytter hjem igen for udbredet af 4. Det er vigtigt at for Kina at have gode forbindelser i verden, så firmaer har lyst til at få deres ting produceret i Kina. Og så et andet eksempel er Norge, hvor priserne er højere, og altså på mange importvarer i Norge, og da de ikke selv kan producere dem, og ikke har gode forbindelser, og ikke er medlem af EU. Og det her, det kan så være en konsekvens for, hvis man ikke er medlem af et globaliseret samfund. Og problemer, fordi at det kommer til udtryk i blandt andet artiklen Globaliseringens vinder og taber, da globalisering ikke er perfekt og godt for alle. Altså globaliseringen skaber nemlig stor ulighed blandt lande og i-lande, og opfattelsen af relativ fattigdom ændres løbende ved et land enten bliver rigere eller fattigere. Og bliver et land rigere, vil der være højere grænse for relativ fattigdom, og der skal mindre til at blive set som relativt fattig. Og bliver et land fattigere, sænkes gennemsnittet af befolkningens indkomst, og den fjerdedel, der afgør, hvorvidt du er relativt fattig eller ej, bliver mindre. Og på HDI-indeks kan man også se, hvor stor forskellen er i verden, og man kan nemt danne sig et mønster af, hvilke lande, der ligger højst i globaliseringsverden. Og artiklerne er primært præget af globaliseringens pessimisters holdninger. Og i artiklen, der hedder Globaliseringens vinder eller taber, kan man diskutere, hvilken form for globaliseringsteori, der præger artiklen. Og ud fra artiklen kan man argumentere for, at globaliseringsteorien bag journalisten og magasinet Mandag Morgen er globaliseringspessimister. Og der er ikke en direkte modstand af blandt andet globaliseringen. Artiklen belyser dog nogle kritiske områder inden for globaliseringen, blandt andet den store ulighed. Og i det bilag, vi selv har valgt, globaliseringens bagside, kommer mange af de negative holdninger til globalisering også til udtryk, og på den måde kan de sammenlignes. Der skrives i artiklen, at det var tidligere opfattelsen, at globaliseringen ville bidrage positivt til levestandarden for alle, men som tiden går, bliver det stadig mere klart, at globaliseringen har en bagside. Det næste spørgsmål er, skaber globaliseringen større eller mindre ulighed? Og ifølge artiklen er globaliseringens skyld i ulighed, som det blandt andet fremgår af afsnittet gevinsterne er ulige fordelt. Artiklen giver udtryk for, at globaliseringen ikke nødvendigvis er truet, men der stilles spørgsmålstegn ved, hvorvidt der er fordele ved globaliseringen. Og der argumenteres for, at globaliseringen er en ulempe, fordi den fører til en skæv fordeling af indkomster, både mellem landene, men også indbyrdes i de enkelte lande. Og dem, der nyder godt af fordelene, er 3 forskellige grupper. Og de opblomstrende industrilande i Asien, som for eksempel Kina og Indien og Sydøstasien, altså de rige vestlande og de olieeksporterende lande, de nyder godt af olieefterspørgelsen, og dem, der ikke har gavn af globaliseringen, er steder som befolkningsrige lande i Mellemøsten, det
sydlige Asien og nogle dele af Afrika. Som der står i artiklen Globaliseringens vinder og taber, at denne gruppe af lande fra Marokko i vest til Bangladesh i øst har oplevet en stærk faldende andel af verdenshandlen fra 10% i 1980 til ca. 3,8%, mens befolkningstallet er fordoblet fra 300 til 600 millioner. Og her der kan man altså se, at globaliseringen skaber decideret ulighed. For dem er globaliseringen altså en dårlig ting. Og så er en konklusion og besvarelse af min problemformulering. Og ud fra artiklen Globaliseringens vinder og taber, kan man konkludere, at globaliseringen skaber ulighed. Og hvorvidt det er en god eller dårlig ting afhænger af, hvilket perspektiv man ser det fra. Ser man fra de rige velfærdslande, er globalisering en god ting, fordi de nyder godt af den internationale handel og olieeksporten. Og ser man derimod fra blandt andet et udviklingslands perspektiv af globaliseringens ulighed en dårlig ting, blandt andet fordi de høje oliepriser er svære for dem at hamle op med. Det vil sige, at globaliseringen gør de rige lande rigere, og de fattige lande fattigere.